Velkommen til Boligselskabet Nordjyllands bebyggelse i Sandgraven. Boligerne er beliggende i Øster Hornum med kort afstand til skole, børnepasning, fritidsaktiviteter og offentlig transport. I Sandgraven er her fælles parkeringsanlæg og et stort fælles opholdsareal. De treværelses rækkehus er på 83-87 kvadratmeter og er med egen for- og baghave samt eget genvækstanlæg. Til boligen hører eget skur, som er beliggende tæt ved indgangen, og her er der mulighed for, at du kan oplade dine eventuelle elscooter og elcykel. Kom, lad os tage et kig indenfor. Indvendigt er boligerne lyse, imødekommende og velindrettet. Hos Boligselskabet Nordjylland udlejer vi individuelle boliger i hele Nordjylland. Vi sætter fokus på din dagligdag og det, der betyder noget for dig og din familie. I køkkenet er der installeret emhætte, keramisk kogeplade og indbygningsovn. Her er mulighed for installering af køle-fryseskab og opvaskemaskine. Vi brænder for at give dig og din familie en tryg hverdag og en velfungerende beboerservice. Vores 25 ejendomsfunktionærer gør dagligdagen let for dig og står klar til at hjælpe dig med pasning af de grønne fællesarealer, driften og vedligeholdelsen af din bolig, samt små reparationer, som f.eks. en håndvask, der drypper eller et stoppet afløb. På badeværelset er der plads til vaskemaskine og tørretumbler. Vi er altid til at komme i kontakt med. Telefonen er åben på alle hverdage, og uden for åbningstiden har vi en hotline med tilknyttet lokale håndværkere, som står klar til at hjælpe dig døgnet rundt. Du kan læse mere om os på vores hjemmeside bonord.dk, eller du kan kontakte os telefonisk for at høre nærmere. Vi glæder os til at byde dig velkommen hos Boligselskabet Nordjylland.